Hej med jer alle sammen, så er det blevet torsdag her igen. Så må ikke til tid til at komme med nogle vise ord, eller om man så må sige, og komme med nogle beretninger personligt fra mig, Andreas, ud til jer. Først og fremmest så vil jeg slå det helt klart, jeg vil slå det helt fast, og sige til jer højt og tydeligt, stop child trafficking. Stop den her globale børnehandel, altså den her børnehøstning, altså det, der foregår år efter år efter år, som ikke bliver stoppet, det er simpelthen så massivt, og det gør simpelthen så ondt på mig og så mange andre verden over at se på, så det kan jeg ikke have siddende på mig. Og derfor så skal vi, i hvert fald som minimum, så har vi en forpligtelse som levende, vågne individer at tale højt om det her og sætte fingeren på det her og sige, det her, det kan eller vil vi acceptere, mens vi er i den her vågne tilstand. Aldrig nogensinde. Det vil jeg godt fået på det rene. Vi har jo fået bekræftet, at både Hillary Clintons stabschefer er blevet dømt, altså blevet dømt for pædofili, så man kan ikke engang affeje det mere. Altså man kan ikke engang benægte det en ting. Noget andet er jo også Epsteins, jeg vil kalde det en voldtægtsø, som der var over ved østkysten i USA. Og så vil jeg bare lige sige til, ud over de afsøgninger, der kom frem i Amerika og i hele Hollywood-branchen, som er infiltreret i overgreb og forulempelser mod drenge og pigebørn. Altså, det er grotesk, det her, altså. Og jeg vil slet ikke finde mig i det her. Og hvis YouTube de smider den her video her ned, så viser det bare endnu en gang, hvor syge i hjernen de er. Altså dem, der sidder bag YouTube og Facebook, eller skulle jeg sige fascistbook. Altså, og ja, det mener jeg. Det kan godt være, at vores tone gang, man bliver lidt smule hård, men altså, vi er ikke hadske. Altså, jeg er i hvert fald ikke hadske, min tone. En anden ting også kan man sige til jer, det er, at der er desværre i Afghanistan, og det siger jeg næsten også med en klump i halsen, fordi det er så ubehageligt at tale om, at især drengebørn, afghanske drengebørn i Afghanistan, altså I ved, hvor mullaherne, altså Taliban, terrororganisationen, har styret i overvis, og terroriseret et helt land, der findes altså nogen, som hedder Bachi Boys, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den, men det er sådan nogen, ligesom man har de der russiske påklædningskvinder, altså damer, der nærmest ligner dukker, og så nærmest skal tabe sig i vægt, altså og ændre diæt fuldstændig, så er der sådan nogle drengebørn, som skal klæde sig ud som unge kvinder, altså med makeup og hele pivetøjet, og så skal de så tilfredsstille ældre herrer, og det er simpelthen så grotesk, så jeg vil slet ikke komme mere ind på det. Jeg vil gerne linke til det, fordi jeg synes, at jeg har en pligt som en af de mange til at tale højt om det her og sætte fingeren på det her. Og det her, jeg er fuldstændig ligeglad med, om det er i Østen eller i Vesten, altså uanset hvilken hudfarve du har, så skal det her frem i lyset. Altså det er de børn, der bliver, hvor der begås overgreb mod dem, de har alle slags hudfarver, de kommer fra hele verden, og det er det her, vi skal have stoppet. Altså det er derfor, vi forener os, det er derfor, Men in Black går på gaden, og det er derfor, vi skal have stoppet den her elite, altså som jo især består af kabal, og som jo er orkestreret af kabal, altså mediehusene her. Nu står jeg ved receptionen ved Danmarks Radios hus her, og ja, sidste torsdag, der revsede jeg jo Danmarks Radio, men det var altså også velfortjent igen, fordi jeg kan slet ikke klare, at de har fået fordel i at holde kæft med alle de her ting her. Prøv at tænke jer, de troede, de skulle uddannes som pressefolk. Hvad sker der så bagefter? Så går de elitens ærne, så er de villige til at få en stor sum penge, eller blive lukket i munden på ved hjælp af tomme trusler eller floskler, eller hvad ved jeg. Altså tomme løfter. Og så simpelthen acceptere, at man ikke kan skrive frit og åbent og kan researche selv som journalist. Altså, det er jo derfor, vi leger journalister. Det er jo derfor, vi laver deres arbejde og bliver nødt til at gå ud og foretage os deres arbejde. Det er jo præcis det, vi står overfor. Nå, men tilbage på sporet, fordi der findes de her trætte familier, så når I spørger mig, altså især opponenterne, som jeg er umådeligt træt af at tale med, men jeg gør det gerne stadigvæk, altså for at sætte fingeren på problemerne og for at udveksle meninger, simpelthen. Der vil jeg så sige til dem, ja, det er opportunt, ja, det er muligt, at verdens ledere er gået sammen, eller i hvert fald er blevet bildet ind. Verdens ledere er blevet bildet ind, at de kunne få en fordel i, hvis de gjorde livet så surt for deres egen befolkning under påskud af en pandemi. Så kan de sammen med medicinalindustrien, altså
så kan de tjene råt med penge på andres ulykke, og få fordel i, at banker lukker ned, at selvstændige erhvervsdrivende lukker ned, og kommune efter kommune. Altså nu så vi Odense for den dag, altså Odense er Danmarks tredje største kommune, og tredje rigeste vel også, altså kommune i Danmark. Altså vi taler om Odense kommune er gået bankerot. Det må man ikke tale højt om, men jeg siger det stadigvæk, fordi jeg siger sandheden. Og jeg har sagt til jer, at jeg lægger altså ikke særlig meget fint bånd på mig selv. Det gør jeg altså bare ikke. Altså, det gør, at vi har en ordentlig tone, men jeg siger stadig tingene, som de er. Så Odense Kommune, de er altså gået nedenom og hjem. Og det synes jeg jo er hovedrystet, men det kommer ikke bag på mig. Nej, det kommer ikke bag på mig. Der foregår så mange groteske overgreb og indskrænninger af danskernes frihed. Friheden bliver gradvist mindre og mindre, og det tager altså til. Det er altså sket med hastige skridt det her de sidste par måneder, det vil jeg godt have lov at sige. Men tilbage til, at ja, der er en verdens elite, altså der er en elite, som er gået sammen om, hvad hedder den der, om The Great Reset. Og jeg skal lige herover. Jeg er ved at få den der arm igen. Nå. Der er verdenslederne er gået sammen, Merkel, vores egen statsminister, dem alle sammen, altså hele bundet, altså, de er mere eller mindre involveret i det her, så ja, de er medskyldige. Og så vil jeg bare sige, at dem der står bag det her, dem der egentlig består af The Cabal, det er familien Rothschild, Rockefeller, det er George Soros, altså den der jødiske rigmand, som, ja, det er Henry Kissinger og hans slægtning, hans efterkommer, det er... Bill & Melinda Gates Foundation, altså ham og hans hustru, altså, som jo har en kæmpe stor økonomisk medvirken i, hvordan medicinal, altså både hvordan Big Pharma, de udvikler medicin, altså, og hvordan hospitalsvæsenerne, og ja, også i Danmark, hvordan de klarer sig, og hvad det er, de bruger produkter, og hvad det er for en patientinformation, man også videregiver til borgerne. Så det er ret uhyggeligt. Det i sig selv, altså, det er derfor, jeg sagde forleden dag også, at det er jo naivt at tro på, at hvis at man tænker, nå, men Bill Gates, altså bare fordi han investerer i meget, og måske sidder med ved bordet, både i Davos og andre steder, altså, så det, og WHO, så er det jo naivt at tro, at man ikke også gerne vil have noget med. Men det vil Bill Gates altså også, og hans kone. Og de har altså nu haft nogle uhyrlige udtalelser, som jeg næsten ikke vil remse op her. Altså hvad der skal ske med den afrikanske befolkning, hvad der skal ske med ældre over 65 for eksempel, eller er det over 70, det er også ligegyldigt. Altså ældre mennesker, svage mennesker for eksempel, altså hvad der skal ske med dem. Sådan noget kunne jeg aldrig finde på at sige selv. Det mener jeg ikke, og derfor tager jeg dyb afstand til mange af Bill Gates og hans kones udtalelser. I kan jo selv gå ind og finde den. Altså, jeg vil ønske, at det var noget at finde på det her. Det er bare ikke tilfældet. Det er det ikke. Og til den mand, som Mette Frederiksen, hun står i ed for. Så ja, det er jo ikke hende selv, vi kan klappe af og ligesom give æren for at smadre vores økonomi og smadre selvstændige erhvervsdrivende, smadre deres forretninger og sørge for, at deres børn har det. Og sørge for, at deres børn har det så mega hammerende dårligt i skolen. Altså, at påtvinge børnene at bære mundbind, at de ikke må ses fysisk med deres venner, at de skal begrænse, hvor mange de overhovedet må se. Og så det her stikkersamfund, som jeg ikke kan klare. Den her, hvor man angiver hinanden, fordi der er mange, der kan være gode corona, moralske coronadommere. Hvis jeg undrer over, hvad jeg har i hånden, så er det altså et lille papskilt her, eller... Jo, det er et stykke pap, det er bare... Jeg har bare gjort det lidt tyndere, og så er jeg så skrevet med kuglepind på. Fordi der er mange ting at tale om i dag. Jeg troede kun, jeg skulle tale om Rothschild, Rockefeller og nogle af de der... Mange af de der både adelige og altså dem der startede med at være tech-nørd og dem der var i Big Pharma og så videre, dem som i dag kan man sige er en del af det gode selskab, altså, og som har en kæmpe indflydelse altså i land efter land efter land efter land, altså, og ejer så mange filialer og ejer så mange dele af banker, altså, så de kan lukke hele møget, hvis de vil det, og det er jo også det, de er færd med. Det er det jo. Der går også en teori om, at Joe Biden, jeg tror ikke bare, det er en teori, men altså, jeg vil gerne lige lade den ligge i luften lidt, at Joe Biden død, eller at Joe Biden, befinder Joe Biden sig et andet sted end det Hvide Hus? Det var faktisk et rigtig godt spørgsmål, fordi vi har intet set til Joe Biden. Ja, vi har set en hvid væg, altså, som måske minde om, ja, noget af det Hvide Hus, men det kan lige så godt være en,
en mand, der klæder sig ud som Biden, eller det kan være gamle klip, man ligesom har fadet ind over hinanden. Man kan gøre meget med både video og and Photoshop. Man kan gøre rigtig meget billede- og videomanipulation. Så hvorfor ikke, altså, hvorfor har pressen dog ikke gjort det? Det vil jeg faktisk godt våge. Det vil jeg faktisk godt tør ved med, at det har de altså gjort. De prøver at holde sig i den her i frygt evigt og altid. Og det har de gjort siden marts sidste år, siden Socialdemokratiet, altså her, nu når vi taler inden for Danmarks grænser, tilregner sig magten, og hvor forsigtighedsprincip og samfundssind, det var altså de ord, som skulle gøre, at efter vi skulle udvise det, så har det altså kostet hele vores frihed. Det har altså været en rigtig dyr omgang, kan jeg helst sige. Altså også socialt. Jeg tænker også især på unge mennesker, der udviser ensomhed, og så man kan bare sige igen, altså selve håndteringen af den her sygdom, influenza, you name it, altså, den er altså langt værre i sig selv, end smitten er. Hvad siger det? Det synes jeg er gruopvækkende, det synes jeg virkelig er uhyggeligt. Men altså, ja, regeringen mener noget andet end mig, og det skal de være velkomne til. Men jeg kan love dig for, at de bliver stillet for en rigsret. Og jeg har sagt det til jer længe, at ja, det vil ske inden længe, men nu mener jeg det, det vil ske inden længe. Og så tror jeg godt, at jeg kan komme ind på mit astrologi-aspekt, fordi tiden er netop kommet. Ja. Jeg er jo jeg var jomfru i Matrix, altså i den her gamle forestillingsverden. Ja, den her verden, som dem, der er imod os, siger, at... hvordan skal jeg forklare det? Hvad sød selv at slå det op. The Matrix-verden, den her verden, som vi befinder os i nu her, og som jeg er så dødtræt af, og som jeg er så død ødelagt af. Altså, jeg er også personligt ødelagt af den her verden her, og det, vi taler så før covid-19, cirkuset her, så har jeg virkelig også selv haft det rigtig vanskeligt med at leve den her verden, og må affinde mig med så mange ting. Altså, ja. Men altså, jeg er jo så løve i forhold til det rigtige stjernetegn, den rigtige astrologi, altså nu der taler om vestens astrologi, fordi man har fundet det 13. tegn frem. Så jeg er rent faktisk løve. Ja, man sagde før, at jomfruen havde en mulighed foran sig. Det var jomfruens tid, der var kommet. Jomfruen kunne være sit S og kunne få muligheder til at blive mulige. Ja, altså muliggøres sin drømme, ambitioner og så videre. Fantastisk, ikke? Nu er det løvens tur. Så nej, det er ikke fordi, jeg har ændret, kan man sige, taktik eller noget som helst. Det er fordi, at jeg som værende reelt set løve i stjernetegn, altså 27. august, ligger altså inden for løvens område og ikke jomfruen. Det skal vi altså lige have etableret. Der er rigtig mange af jer. I kan lige så godt gå ind og undersøge og researche på jeres eget nye stjernetegn, og så gå ind og læse om, hvem i virkeligheden er. Fordi der er så meget inde bag ved jer selv, som I måske har... Som I måske har lagt til side, som I måske har undertrykt lidt. Altså, nogle talenter I havde, måske nogle dårlige sider af jer selv. Men altså, det der bare er vigtigt at sige, det er, at jeg virkelig er løven inde i mig selv. Altså, jeg har en styrke, jeg har en stamina, og hvis jeg holder troen på mig selv, og jeg opretholder en eller anden form for optimisme, og... ja, og så ellers bare gøre det, som jeg altid gerne har ville gøre, og måske prøve at tale de mennesker imod, som enten er overbekymrede, eller som elsker at styre, hvordan jeg skal tænke og leve mit liv, så kan de ikke komme efter, altså, eller så kan jeg ikke lade dem komme efter mig. Den rolle, som du tillægger andre mennesker, den er du kun selv herover, jeg vil ikke sige, det er din egen skyld, men du er selv med til at bestemme, hvilken indflydelse, hvilke ord, som andre siger til dig, der skal have indflydelse på dig. Ja, det er du faktisk. Ja. Og så talte vi om det der forleden dag. Jeg tror ikke, jeg behøver... Altså, jeg linker til den her video, som den samtale, som jeg havde hjemme hos JFK-medlemmet Connie. Hjemme hos hende, fordi jeg var hjemme og talte med hende, og så fik jeg jo præciseret lidt omkring PCR-testen, brugen af mundbind, hvad hospitalerne foretog sig, hvad patientsikkerheden... ja, altså, you name it. Altså, alt det, som hospitalerne, de... sørge for, at vi får ørerne tudet fuldt med. Ja, jeg kan ikke tale rent. Nå. Altså ligesom alt det, som de der overlæger har pladeret for, alle de der overbetalte overlæger, som åbenbart synes, det er sjovt at lyve om en pandemi, som der ikke er til stede. Altså, vi har ikke en reel pandemi, og nu siger jeg det til jer. Ja, der gik så løve i mig igen. Det er det, jeg siger til dig, King Aslan.
Has Awaken. Altså, hvis I kender Narnia med løven, den der løven der, den der majestatiske, meget yndefulde løve, meget maskulin løve, som passer på børnene, som siger, jeg beskytter jer børn, altså mod heksen, ikke? Altså, den løve, det er sådan lidt for sjovt sagt, men det var sådan astrologisk sagt, så er jeg løven i stjernetegn. Jeg er ikke jomfruen. Det er det, som jeg prøver at slå ud af mine krydder. Jeg prøver at slå ud af af baghovedet, at jeg ikke er jomfruen. Så, men det jeg vil sige, det var, da jeg var hjemme hos hende der konde der fra JFK-organisationen, der talte vi jo omkring det der med, hvilken indflydelse Vatikanet og Storbritannien har på USA og på Canada. Lidt groft sagt, så har Storbritannien økonomisk, så lad os økonomisk, men det er jo nærmest også på hele, altså sådan worldwide, så har de altså uden vores know-how, så har de altså vidst, altså Storbritannien har simpelthen opretholdt deres koloni, om du vil, i USA, så de der 13 kolonier, og så har de altså overtaget hele landet. Altså vi taler alle de der 50 delstater. Så Storbritannien har altså, kan man sige, siddet mere eller mindre på på heldigvis mange masse penge. Jeg undskyld med sprog, men det har de også gjort. Så Storbritannien har nærmest styret, kan man sige, både USA, Canada, Jamaica, Bermuda, Bahamas. Alle de der øgrupper der, Britisk Guyana, alle de der, ligesom de havde Indien, de havde Pakistan, altså de havde Australien, you name it, altså the British Empire where the sun never set. Og det var rigtigt nok. Men det betyder altså, økonomisk set har de aldrig nogensinde sluppet USA af et jerngreb. Og det er altså det, som Donald Trump, han vil vriste dem fri fra nu. Og det er også derfor, han har sat paven skak. Der er mange, der mener, at paven han altså også er enten er dræbt eller fængslet. Jeg ved det ikke, men vær sød og hold jer opdateret på det her selv, fordi der er altså noget om det. Så hvis YouTube vælger at pille mig ned, så er det deres problem, ikke mit. Altså så er det fordi, at folk ikke kan tåle at høre sandheden. Nå. Jeg vil sige til jer, at det er stadigvæk hårdt. Det er stadigvæk rigtig hårdt for mig at blive udskammet, at mine familiemedlemmer synes, at det er så sjovt at blive ved med at følge med i, hvad fuldstændig psykopatiske, fucked up mennesker siger til dem. Jeg skal lige holde kameraet ordentligt. Mange i min familie, og også kan man sige dem jeg kender, du ved, venner, bekendte osv. Mange af dem, som jeg har, kan man sige, turet at skrabe op over for at fortælle om min meget store coronaskepsis, og egentlig også min foragt over for, at friheden blev mindre og mindre i Danmark, og jeg ikke kan eller vil acceptere de her massive overgreb, der blev begået mod danskerne. Så må jeg altså også bare sige, at jeg skal lige lyset her. Jamen, så må jeg bare sige, at hvis opponenterne, hvis dine familiemedlemmer, hvis dine gamle venner, altså, så er de ikke det værd. De er ikke det værd, hvis ikke de vil anerkende din holdning. Fordi din holdning, den har altså noget på sig. Altså, hvorfor er det ellers, at vi bliver censureret fra alle platforme? Hvorfor er det ellers, at selv læger og andre doktorer og så videre, som er på vores side, at de bliver som den grad udskammet. De mister altså deres professorat, altså om du vil, eller deres titler. De bliver bandlyst på alle sider. De kan ikke møde op på deres... jeg vil lige tage den op. Hvis din familie, eller dine gode bekendte og venner, hvis de også udskammer dig, hvis de er så uforstående over for dine holdninger, og de ser dine holdninger som noget anden rangs, hvis de mener, at det du siger, det er det rene, kan man sige, vanvid, så skal du give dem igen. Så skal du sige til dem, at det skal du ikke finde dig i. Du skal børse udskamling af dig. Og jeg siger ikke, at du skal gøre det. Jeg siger bare, at det er det, som jeg vil gøre. Du kan lytte til mine ord, eller du kan lade være. Men jeg er så ualmindeligt træt af, og jeg er også så ked af det over, at jeg har familiemedlemmer. Ja, jeg vil gerne indrømme, jeg har familiemedlemmer, som sådan overvejer, om de overhovedet kan tale med mig igen, fordi hadet til mig åbenbart, eller den her uforståenhed over, fordi jeg ikke tror på den her fake pandemi, som jeg virkelig, jeg anerkender den virkelig ikke. Og det kan godt være, at jeg lyder oprevet nu her, men det er jeg også. Fordi jeg accepterer ikke de her overgreb, der bliver begået mod danskerne. Jeg accepterer ikke, at der ikke kan være et bredt udsnit af lægefaglige grupper, hvor borgerne kan få svar på deres helt grundlæggende spørgsmål, og hvor staten ikke skal true private virksomheder med at udstede bøder over for dem, og sige til os, at vi ikke må trække vejret frit, fordi vi skal bære det der mundbind. Altså, fordi at folk gerne vil prøve at holde deres forretning åben, sådan så de kan brødføde dem selv og deres familie.
Det giver staten dem ikke lov til. Og det vidste vi jo godt. Vi ved godt, hvad det er, Socialdemokratiet de er i stand til, men de er jo ikke alene om det. Nyborgerlige er også en kæmpe spiller med det her. De påstår, de ikke har stemt for epidemiloven. Hvad ser vi nu? De har stemt for anden del af epidemiloven. Hykleriet og sindssygt længe leve. Altså Lars Boje, Pernille Vermund, Mette Thiesen, Peter Seier, I er lige så fulde af lort som alle de øvrige. Dem, der står bag, kan man sige, de skyldige, er lige så meget medskyldige. I er medskyldige. I aner ikke, hvad det er, I har begået af overgreb. Og så meget fup og svindel mod den danske befolkning. I har forrådt Danmark. I har ikke tjent jeres opgave ordentligt. Og I har åbenbart så lidt respekt over for borgerne, at man åbenbart godt kan skalte og valte med vores penge, med vores helbred, med vores tryghed, med vores mentale psyke. Jamen, altså, you name it. Altså, med vores frie bevægelighed, med vores frihedsrettigheder. Man overruler vores grundlov. Man siger til folk, at de ikke må tjene deres egen penge selv, som førhen har været helt soleklart, at du må gerne tjene dine egne penge. Du må gerne have et erhverv, så længe du passer ordentligt på mennesker og på dine produkter. Altså. Og det er jo det, som folk gør. Folk prøver at overleve det her. Jeg sagde til jer før, at Odense Kommune er gået bankerot for fanden da. Altså, vi taler om Odense Kommune, altså Danmarks tredje rigeste kommune. De har ikke længere det der budget mere. De kan ikke længere brødføde dem. Folk, der kontanthjælp, altså folk, der har ret til sygedagpenge osv. osv. Så er kassen bare tom. Og det er jo selvfølgelig, som vi frygtede. Altså det vi frygtede allermest, det er selvfølgelig sket. Og det er, det er virkelig ikke morsomt for mig at tale om det her. Og ja, ligesom inde på Slotsholmen, så kunne jeg græde igen. Det kunne jeg virkelig. Nu får jeg en klump i halsen igen. Altså, jeg er et følelsesmenneske. Jeg har ikke fået tårer i øjnene endnu, men altså, jeg kan bare mærke, at jeg står her og skælver. Og det er altså ikke på grund af kulden. Altså, nu er det rent faktisk varmere i dag. Nu er det rent faktisk varmere i dag, end det var sidste torsdag. Så jeg står faktisk ikke særlig meget og fryser. I dag, der handler det mere om, at jeg står og skælver over, hvad fanden det er, at systemet kan finde på over for os. Og så de der sindssyge får, vil jeg godt tillade mig at kalde dem. Og ja, så er jeg ikke bedre selv. Så kan vi stå her og udskamme hinanden og stå og skrige af hinanden. Og nej, det bliver det ikke bedre af. Men jeg er bare så ualmindeligt træt af, at der er familiemedlemmer, som åbenbart vejer hadet til mig og deres uforståenhed og deres tristhed over, at de ikke forstår min holdning over for covid-19 og den her sindssyge lockdown. Den regner de ikke for en skid. De vil ikke engang høre mig til inden. De vil ikke engang selv researche på noget. De eneste informationer, de har, så kan det godt være, at de informationer, jeg har, det er læger og demokratiforkæmpere, der er blevet udstødt, og folk, der måske har fået svinerne af de her korrekte, skide medier. Men den anden side, altså opponenterne, der kan jeg godt fortælle jer, at de eneste referencerammer, de har, altså de eneste kilder, de har, og ligesom læne sig op af, det er det er jo Danmarks Radio, det er jo TV2, det er løgnpressen som ind i helvede, det er de gængse sundhedsmyndighederne, det er den der, kan man sige, såkaldte patientsikkerhed, altså, som man ikke engang kan regne med mere. Det er så uhyggeligt, altså, jeg vil sige til jer, lad være med at blive syg derude, med alt andet end covid-19 her, fordi systemet prioriterer jeg ikke, altså, I bliver simpelthen behandlet så umenneskeligt efterhånden. Mere og mere, altså mere end i efteråret, mere end i marts måned, dengang, da de startede med at lukke hele vores skønne land ned. Så det forholder sig virkelig kritisk stadigvæk her, altså situationen er virkelig kritisk stadigvæk, men jeg kan se, om ikke andet kan jeg trøste mig med, at systemet er presset. Systemet er virkelig presset, og nu prøver Magnus Heunicke, eller skulle jeg sige Løgnicke, den sindssyge dødsengel, vil jeg faktisk sige. Han minder mere om Josef Mengele, altså det gør han, altså den måde at behandle sit eget folk på. Det der med at sige, nå men lige om lidt, borger, lige om lidt, så skal I takke mig, fordi at nu spiller jeg lige Løgnicke, ikke? Altså Heunicke. Lige om lidt, borger, så skal I takke mig, fordi at jeg finder på, at I skal testes to gange for at gå ind i supermarkedet. I skal altså, vi deler borgerne op i A-hold og B-hold, så alle dem, der har fået første og andet vaccinestik, altså med den her uautoriserede vaccine, de kan få lov til at færdes frit og måske åbne deres virksomhed op igen og færdes frit på gader og stræder.
alle jer andre, I skal holde jer inden døre, og hvis I kan gøre det, så kan I måske få, ja, hvad bliver den næste fængselsstraf. Storbritannien overvejer det, at briter, der vender hjem fra ferier til deres eget hjemland. Prøv at høre den her, den er så sindssyg, så jeg bliver nødt til at sige den meget klart og tydeligt. At briter, der vender hjem fra ture og ferierejser og så videre, eller forretningsrejser, som vender hjem til, hjem til Storbritannien igen, de risikerer 10 års fængsel. 10 års fængsel. Altså, for at begå en lovlig handling. Det er derfor, jeg siger til jer, når uret... Hvad hedder det? When injustice becomes law, resistance is a duty. Jeg håber, jeg har sagt den rigtigt. Nu har jeg sagt den på engelsk. Jeg kan ikke sige den på dansk. Undskyld mig. Sagt mig bare. Jeg kan ikke sige den på dansk. Men den hedder sådan på engelsk. When injustice, altså når uretfærdighed bliver til lov, så bliver modstand en pligt. Det var sådan, den var. Det var sådan, den var. Godt. Der har jeg den. Og jeg er hjertens enig. Så nu kan jeg også se, at britiske prins Philip er blevet indlagt, nu når vi netop taler om Storbritannien. Hvad skyldes det? Er det en arrestation? Er det Trump og hans patrioter? Er det dem, der virkelig arresterer ham? Eller er det fordi han er syg reelt? Fordi de har jo holdt sig godt, denne familie her. Altså både dronning Elizabeth og hendes moder, dronningemoderen, de har jo eddermame klaret sig godt. Og det, er altså, det går der altså også nogle teorier på, at det skyldes altså ikke naturlig grunde. Så er jeg ikke sagt for lidt. Og så vil jeg selvfølgelig sige igen, altså ligesom jeg spurgte på pladsen der på, til dansedemo for to uger siden, da jeg spurgte på pladsen der i min video der, er Mette Frederiksen fuldstændig hjernelam oven i hovedet, og dem hun er styret af, altså er hendes embedsværk, er hun selv så kold et vist sted over for hendes landsmænd, og er hun så villig til at løbe den her risiko og begå hvad som helst lovbrud, altså der er jo ingen der kan trænge ind igennem hovedet på hende, selvom hun har håndplukket journalisterne her, så kan de jo engang få lov til at tale med hende mere, der er jo ingen der kan få lov til at tale med hende ud over embedsværket, eller måske de tætteste i Socialdemokratiet, altså Hækkerup, Trine Bramsen og så Heunicke, altså de tre andre meget store navne, altså de der meget store landsforrædere. De aner ikke, hvad det er, de har gjort mod Danmark og danskerne, og hvad det er, de har gjort for at sætte vores liv i fare. Det blev videoen for i dag. Så den blev lang. Jeg sagde til jer, at jeg havde mange informationer, det har jeg. Nu kører det sådan lidt rundt her, og ja, jeg taler rigtig meget, og jeg har sagt til jer, så kan I spole i det. Jeg skal nok linke nogle links, jeg skal nok skrive nogle stikord, så I kan se nogle af de emner, jeg taler om i videoen. Det skal jeg nok skrive til jer i beskrivelsesboksen. Jeg håber, at I selvfølgelig holder jer muntert derude, og I tager vare på jer selv, og så se at få åbnet de butikker op, og se at få befriet Nana fri. Fordi det eneste, hun fortjener lige nu, det er simpelthen en kæmpe uforbeholden undskyldning for staten. Jeg har den største respekt for Nana fri, og ja, nu siger jeg det samme som Nana, og så kan det her system, de kan nakkeskyde mig. Satan kan gøre, hvad fanden han vil med mig, fordi jeg ved, at helvede vil blive brudt løs, hvis der er nogen, der kommer et hår på mit hoved, eller på de øvrige hoveder af os frihedskæmper, på os sølvpapirstosser og superspredere, og jamen altså, jeg kunne bare blive ved, altså, og det gør jeg gerne. Så Nana Fri, du skal ud af det fængsel, du skal tilbage til os andre, og du skal simpelthen have en kæmpe erstatning for det møgkorrupte og sindssyge system, som du har været op imod. Altså, jeg vil selv blive fuldstændig nedbrudt, hvis jeg kom ind i et dansk fængsel. Jeg ved godt, det ikke er ligesom et østeuropæisk eller nordkoreansk fængsel, men det er sgu tæt på. Altså, jeg ved heller ikke, om de banker folk ind i fængslet, og de truer folk til at indrømme mere, end hvad de har gjort, eller de opfinder historier for at kunne færdiggøre nogle sager. Det er det, man ser i Hviderusland og Ukraine for eksempel. Det er jo det, som vi har set igen og igen. Jamen altså, jeg kan kun stå og fryde mig over, og simpelthen helt ind i hjertet glæde mig så meget over, at inden længe, så vil sandheden komme for døren, og så vil journalister, så vil alt fra CNN og herhjemme til Danmark, altså TV2, Danmarks Radio, så vil deres forbandet dårlige journalister ikke længere kunne fortige sandheden eller holde den tilbage. Så vil den komme frem i lyset, og så vil sandheden og retfærdigheden komme for en dag, og så kan vi få stoppet det her sindssyge rædselsregime, for at sige det rent ud, altså, og den her vind af en løgns, altså, vind af en, altså den her strøm af en stor løgn,
ud i en lang stime. Det er det, vi gør. Vi får sandheden og retfærdigheden på bordet.